Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Jesus sagde, himmeriget ligner en vingårdsejer, der tidligere om morgenen gik ud for at leje arbejde til sin vingård. Da han var blevet enig med dem om en dagløn på en denar, sendte han dem hen i sin vingård. Ved den tredje time gik han ud og så nogle andre stå ledige på torvet, og han sagde til dem, gå I også hen i min vingård. Så skal jeg betale, hvad I har ret til. De gik derhen. Igen ved den 6. og den 11. time gik han ud og gjorde det samme. Ved den 11. time gik han derhen og fandt endnu nogle stående der, og han spurgte dem, hvorfor har I stået ledige her hele dagen? De svarede ham, fordi ingen har lejet os. Han sagde til dem, gå I også hen i min vingård. Da det blev aften,
sagde vingårdens ejer til sin forvalter. Kald arbejderne sammen og betal dem deres løn, men sådan at du begynder med de sidste og ender med de første. Og de, der var blevet lejet i den 11. time, kom og fik hver en denar. Da de første kom, troede de, at de ville få mere, men også de fik hver en denar. Da de fik den, gav de ondt af sig over for vingårdsejeren og sagde, de sidste der har kun arbejdet en time, og du har stillet dem lige med os, der er bort dagens byrde og hede. Men han sagde til dem, min ven, jeg gør dig ikke uret. Blev du ikke enig med mig om en denar? Tag det, der er dit, og gå. Jeg vil give den sidste her det samme som dig. Eller har jeg ikke lov at gøre, hvad jeg vil med det, der er mit? Eller er dit øje ondt, fordi jeg er god? Sådan skal de sidste blive de første, og de første de sidste. Amen. Lad os bekende vores kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er omfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, den død og begravet, nedfaret til dødsriget, og træet er opstået. Hvis lignelsen om arbejderne i vingården foregik i begyndelsen af 2021, ville den sikkert have omhandlet adgangen til coronavacciner frem for forarvelsen over lige løn for ulige arbejde. Det kunne være spændende at lave et lille tankeeksperiment. En god måneds tid efter den første dansker blev vaccineret, er der voldsom debat om adgang til vaccinen. Der er 12 grupper, som inden for det næste halve år på skift vil få tilbuddet om en vaccination. Men mange mener, at de burde rykkes frem i køen. Skulle vi overføre coronavaccinedebatten til lignelsen, så ville det svare til, at en person følte, at vedkommende havde fortjent flere vacciner og ville hamstre vacciner til sig selv. Her vil vi straks reagere og tænke, at det vil være meningsløst og endda utilstedeligt at gøre. Hvorfor gør dette så ikke gældende i forhold til de frustrerede og vrede arbejdere i vingården, der føler sig uretfærdigt behandlet? Det spørgsmål vil vi vende tilbage til lidt senere. Lignelsen om arbejderne i vingården ligger på linje med to andre store fortællinger fra Bibelen. Den barmhjertige samaritaner og den fortabte søn. Alle tre fortællinger vil forkynde noget meget vigtigt om, hvem Gud er, og anvender til dette formål billeder og genkendelige situationer fra menneskelivet. For det første, hvis man vil have begreber om, hvem Gud er,
og hvad Guds rige består i, så skal man være i stand til ikke blot aktivt at hjælpe medmennesket, men at ydmyge sig selv og tage imod hjælp fra et menneske, man normalt vil foragte. Gud viser sig i det mindste og det ringeste. For det andet, Gud tilgiver det, som intet almindeligt menneske vil kunne tilgive, tager den fortabte søn tilbage og giver mulighed for en ny begyndelse. Endelig, for det tredje, Gud giver alle lige meget, uanset indsats. Alle får det samme i løn, selvom de har arbejdet i 5 forskellige hold, fra 1 sølle time til hele 12 timer. Jeg har i dag placeret mig bagerst i kirken, foran et kæmpe papirklip, som er lavet af en af kirkens tidligere konfirmander. Papirklippet forestiller den treenige Gud, Fader, Søn og Helligånd. Kunstneren har netop fremhævet de ovennævnte 3 store fortællinger fra Bibelen for at sige noget væsentligt om Gud. Gud viser sig i afmagten, tilgiver og skænker mennesket livet eller adgangen til det evige liv. Alle mennesker får det samme givet af Gud, og kærligheden er bindemidlet. Ligheden fremhæves frem for præstationen. Hvis der her er der ikke tale om løn eller fagpolitik, men om noget, der langt overgår dette. Ligesom det ikke giver mening at få mere end én vaccine fordelt på 2 stik, fordi den ikke kan gemmes til senere, således giver det heller ikke mening at få mere end én adgangsbillet til Guds rige, fordi billetten er personlig. Mange opfatter lignelsen som rigtig godt gammeldags træls, et kors for tanken og et udtryk for det mest uretfærdige fra et menneskeligt synspunkt. Men det er givetvis, fordi vi mennesker sympatiserer med morgenholdet, der slider og slæber dagen igennem, og ikke med aftenholdet, der slipper billigt med kun 1 times arbejde. Derfor synes vi, lignelsen virker uretfærdig. Men måske burde det vel lige omvendt, at arbejderne i vingården er uretfærdige over for Gud, fordi det er meningsløst at få mere end den løn, Gud giver, som er lige med det evige liv, kærlighed, omsorg, tilgivelse. Disse gaver fås kun i ental, ligesom coronavaccinen. Måske har vi mennesker mest til fælles med aftenholdet, hvis vi skal være hudløst ærlige. Så vi burde være ovenud lykkelige frem for forurettet. Kunststykket består i at forvandle følelsen af uretfærdighed til en dybfølt taknemmelighed over Guds gavmildhed og nåde. Utilfredsheden kommer til udtryk, når man som menneske begynder at sammenligne sig selv eller sin løn med andres, så stikker misundelsen sit grimme ansigt frem, og jalousiens skarpe klør søger at skade modparten eller rettere medmennesket. Hvorfor skal han have så meget, når jeg får så lidt i løn? Hvorfor bliver hun elsket, når jeg nu har gjort så meget mere ved at bidrage til fællesskabet? Det er umådeligt svært at glæde sig over andres velsignelse, hvis man selv føler sig overset. En fransk tænker fra det 20. århundrede taler om begrebet det mimetiske begær. I værste fald kan det føre til håndgribeligheder og eskalerende vold. En af vores store tænkere fra Danmark, der levede cirka 100 år tidligere, taler om menneskets skadefryd, misundelse og had over for fjenden som modsætning til den kærlighed, som Gud udviser. En kærlighed, der skjuler medmenneskets fejl og mangler. Gud giver sin indbydelse til alle uden forskel. Indbydelsen til at arbejde i Guds vingård i såvel denne verden som i den kommende, indgangen til livet. De, som intet har,
eller de arbejdsløse vil hilse indbydelsen fra Gud velkommen og hylde Jesus som befrieren og frelseren. Hvorimod de velbjergede og betydningsfulde i samfundet vil se med skepsis på en, der giver alle det samme. Jesus sætter menneskelige hensyn højere end samfunds- og magtstrukturerne. Det er en trussel mod den måde, hvorpå det jordiske samfund er bygget op, så magthaverne ser gerne Jesus uskadeliggjort, til intet gjort. Timeligheden støder imod evigheden. Men evighedens perspektiv står tilbage, når de sidste bliver de første, og de første de sidste. Amen. Lad os bede Fader vor sammen. Vor Fader, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.